Vinder og alle jer, der har gennemført. Kæmpe stort tillykke med et velgennemført Copenhagen Women's 10K. Men vi vælger lige at hædre de 5 første kvinder, der kommer i mål, og håber, at I vil give en lille klapsalve med på vejen. Der er pengepræmier her til og gavekode fra Endermark til de 3 første. Men på 5. pladsen, der kom den danske mester på maraton basket, Lene Jensen, og Lene kom i mål i 36:50. Tak, skat. På 4. pladsen havde vi Sylvia Kibanya fra Køge Atletik og Kenya. Hun løb 36:40, 36:40. På 3. plads Blovstrømløvernes Lea Reime. Lea, hun løb 36:28. Og dagens anden plads, second place, Sarah Stradling from the UK. Sarah ran 36:17. Dagens vinder i en ny løbsrekord. Today's winner, new course record, Kate Goodhead from the UK on 35:49. Alle lodtrækningspræmierne fra Engelmark, de hænger over i informationen. Folk går over og tjekker, om de selv har vundet, om de har